Den globale frihandel er truet. Hvad kan Danmark og hvad kan EU gøre? Vi kan gøre flere ting. Vi kan jo starte med at uddybe det indre marked og handle med os selv. Sådan lidt dalgasagtigt, hvad ud af tabe skal ind af vindes. Vi har stadigvæk barrierer imellem os, og man kan omregne dem til, hvis der var tariffer, altså så vi kan gøre noget mere. Så kan vi bruge vores enorme købekraft, altså vi er den største handelsblok i hele verden, til at åbne nye døre. USA er involveret i 13% af verdenshandlen. Det betyder så også, at der er 87% af verdenshandlen, de ikke er involveret i. Og der er rigtig mange lande ude i verden, som også føler sig klemt af Trumps raslen med sablen. De vil gerne Europa. Så vi skal presse på for flere frihandelsaftaler. Vi har lige lavet en aftale med Indonesien. Vi skal have ratificeret de aftaler, vi har lavet med Mercosur. Vi skal længere med Indien. Vi skal længere med de arabiske emirater. Og det bruger Danmark formandskabet til at presse den her dagsorden igennem. Og den sidste ting, vi kan, det er at bruge vores kraft i WTO. For selvom der i øjeblikket er mange, Kina, også USA, der sætter spørgsmålstegn ved den internationale regelbaserede handel, så er der rigtig, rigtig meget verdenshandel, der stadigvæk sker efter WTO-reglerne, så der kan vi også presse på. Vi er jo i en urolig verden her under det danske formandskab. Der er krig i Ukraine, der er også handelskrig, der er droner over danske lufthavne og militære installationer. Hvordan vil du manøvrere i det? Sikkerhed er det vigtigste. Altså, sikkerhed er jo grundforudsætning for alt det andet, men det er også vigtigt, at vi ikke kun har et fokus på det. Vi skal forsvare os, men vi skal også lige holde fast i, hvad er det egentlig, vi forsvarer, så vi skal jo passe på at udbygge vores samfund. Men sikkerhed er helt centralt. Og det handler om krigen i Ukraine, men det handler også om Ruslands overgreb på de andre frontlinjestater, deres forsøg på at påvirke valget i Moldova her for nylig. Så vi skal jo opruste. Det skal vi gøre militært. Rearm Europe, det lægger Danmark enormt mange kræfter i. Vi skal have en europæisk våbenindustri, så vi kan forsvare os i forhold til Rusland, men også at vi kan stå mere på egne ben og løse vores del af NATO-opgaven over for USA. Men så skal vi i øvrigt også sørge for at få styrket den europæiske konkurrencekraft. Fordi vi er en region, der er udfordret. Vores befolkningstal falder. Vores relative andel af verdens økonomi bliver mindre. Vi skal hive os selv op ved håret. Nu har Danmark formandskabet. Er vi så bare en af 27, der har et formandskab, bare den, der så nu har vagten? Eller kan Danmark tilføre noget til det europæiske samarbejde? Jeg ved, at vi kan tilføre en hel del til det europæiske samarbejde. På hele Ukraine-spørgsmålet, der har vi jo, jeg vil nær sige, altså en slags moralsk overhånd. Vi er det land i hele verden, der giver mest per indbygger. Vi var først med F-16-flyene. Vi udviklede den danske model, altså hele ideen om, at vi understøtter Ukraine med selv at kunne løfte sin egen forsvarsopgave. Det giver os en enorm troværdighed, når vi nu skal engagere de andre på den dagsorden. Kan man sige, at Trump og Putin med de pres, de udsætter verden for og Europa for, har været med til at skabe et stærkere EU og et bedre sammenhold? Der er ingen tvivl om, at hele den geopolitiske situation har gjort EU endnu mere relevant. Været relevant hele tiden, men alles øjne er gået op for det. Jeg er jo så gammel, jeg kan huske. Altså, jeg kan jo huske, da Storbritannien forlod EU, der sad man der og sagde, nå, nu skal vi nok lige kigge lidt indad, vi skal ikke udvide mere, nu skal vi fordybe os i det samarbejde, vi har. Det er jo vendt på hovedet af Putins angrebskrig, og også af en amerikansk præsident, der er lidt mere isolationistisk. Så det har skabt en fornyet relevans. Det er jo også det, der banede vejen, at vi kunne fjerne det danske forsvarsforbehold. Og i det hele taget, så er Europa jo svaret på alting. Man kan jo ikke være en vindernation i en taberregion. Vi skal jo bruge Europa til at skabe en ramme også om at gøre Danmark rigere i fremtiden.